Velkommen til Slotskoncert 2015. Vi har en fantastisk eftermiddag foran os. Jeg har lige været over at hilse på musikerne, der er skarpere end nogensinde. Det tekniske personale har sørget for en rigtig, rigtig god lydkulisse. Og hvis I kigger opad, kan I jo se, at vejret bare er helt fantastisk i dag. Men der er én ting, vi ikke har kunne forberede før i dag. Før netop nu. Og det er at finde ud af, om I publikum er klar til Slotskoncert. Jeg skal lige se, er der nogle store øjne og forventningsfulde smil iblandt? Ja, der er masser. Vi er næsten helt blændet af alle de tandpasta-smil hernede. Er I klar til at klappe af alle musikerne? Må vi høre? I er fuldstændig klar. Må vi se. Er I klar til at stage-dive ud over scenen og lave fuldstændig tumultariske scener? Ja, næsten. Det kan være, det kommer efter borgmesterens tale. Vi er fuldstændig klar, og vi lægger vanen tro ud med, at Middelfarts borgmester byder velkommen. Velkommen til Steen Dahlstrøm. Ja, kære alle. Det er nu 8. gang, der bliver holdt slotskoncert her på Enskov Slot. Og når man kigger på programmet, kan man jo se, at det bliver bedre og bedre for hver gang. Det er et imponerende program, som Enskov Slot kan være stolt af, og som os, der er fan af 80'er musikken, kan klappe i hænderne af. Jeg håber, I vil nyde de smukke rammer til tonerne af sange, som Vågner i natten, Sømand af verden, og Jeg ved det godt, som jeg er sikker på, alle kender har et forhold til. Dodo and the Dodos af Rugsted og Creutzfeldt har nok en særlig plads i hver vores historie fra 80'erne. Hvert nummer bringer minderne frem, og jeg håber, at I kan tilføje flere gode af staksen efter i dag. Som opvarmning kan vi endnu en gang præsentere JR's Big Band, som i år får selskab af det unge, lokale talent, Philip Møller Larsen. Philip er jo ikke en her hvem som helst. For nylig var han opvarmet til James Blunt, og seneste selve Sir Elton John. Ja, den er god nok. Vi kommer helt sikkert til at høre mere til Philip. Med det program, så er jeg overbevist om, at vi alle får en rigtig god dag i musikkens tegn. Musik og sang gør nemlig noget ved os. Det bringer os sammen. Slotskoncerten i dag er en gave til Middelfart og til alle os gæster, som er kommet for at få forkælet øregangene. Koncerten er endnu et positivt bidrag i rækken af fornemme Middelfart-arrangementer, som for eksempel Hindskavsfestivalen for nylig, som er et af de absolut største klassiske musikarrangementer herhjemme med internationale stjerner flere dage i streg. Jo, her på Henskav vil man være noget med musikken. Senest er den store lade også blevet indrettet lydvenlig, så den kan huske større koncerter, uden at gå på kompromis med den gode lyd. I dag går vi heller ikke på kompromis med hverken musik eller omgivelserne eller vejret. Var der nogen her af jer, der var her sidste år, så kan I i hvert fald mærke forskel. Jeg er i hvert fald glad for, at der er rigtig høj solskin i dag. For som borgmester anerkender jeg vigtigheden af denne slags begivenheder for kommunens gode omdømme. Arrangementet i dag og andre arrangementer, som f.eks. Rock under broen og Jazzfestivalen, sætter os på danskernes mentale landkort. Det er vigtigt, hvis vi fortsat skal tiltrække nye borgere og glæde dem, som allerede bor her i kommunen. I dag er den gode musik og det gode selskab selvfølgelig det allervigtigste. Jeg håber, I får en fantastisk musikoplevelse og kom endelig igen. Til sidst har jeg kun et ønske. Slå ørerne ud og ny dagen. Rigtig god slotskoncert til alle. Tusind tak til Steen Dahlstrøm for endnu en gang at være med til at åbne slotskoncerten. Inden vi kaster os ud i 80'erne og nostalgien,
så skal vi høre en lidt anden slags musik. Vi skal muntre os med blues, rock, swing og evergreens. Vi får besøg af JR's Big Bands, som vist nok har været med hvert eneste år, der har været slotskoncert her på Hindsgavl. Ja, faktisk var det måske endda JR's Big Band, som var involveret i at etablere institutionen slotskoncert herude. Og jeg har faktisk hørt rygter om, at nogle af medlemmerne af Big Bandet var med helt tilbage, dengang Erik Klipping byggede gammelt slot hernede i 1260. I år, der får JR's Big Band hjælp af par solister, Dorte Reinholdt og Philip Møller Larsen. Og som borgmesteren var inde på, så er Philip Møller Larsen jo et af vores lokale talenter. Nogen hørte ham i forbindelse med jazzfestival. Han har varmet op for Elton John, og senere på året skal han også varme op for Simply Red. Men jeg er sikker på, at han har varmet op nu, og hele jazzorkestret Big Bandet har varmet op nu, og vi er klar til at byde rigtig hjertelig velkommen til JR's Big Bands, og vi starter med When You Are Smiling. Vågens Bundgaard. Yeah.
tusind tak skal I have. Det var sådan et dejligt nummer at starte på, synes vi. When You're Smiling. Man kan da vist ikke andet i det her vejr, end at smile og være glad. Vi skal fortsætte med nummer nu. Og vi skal have noget Agent 007 fra en af de mange film, der blev der for øvrigt, hvis vi sten i går igen. Men der er også nok at tage af. Vi skal have fra filmen Goldfinger, temaet fra den. Og til det skal vi have Dorte Reinholdt. Goldfinger. He would pour out his words in
Tusind tak skal I have. Goldfinger. Vi skal fortsætte, og nu skal vi præsentere mine damer og herrer, Philip Møller. Tak for det, og tak fordi jeg må være med. Det er jo lidt uvante rammer lige pludselig at have 20 blæsere bagved. Men det skal nok blive godt. Vi starter med en lille popsang af Gavin DeGraw, der hedder Chariot. I said to myself, we are lost touch. Your favorite fruit is chocolate covered cherries. A seed is watermelon. Oh, nothing from the ground is good enough. But your eyes, it looks so lonely. Oh, chariot, your golden wings are walking. The sun shines yellow energy. It's living in the promised land. Even though the fields are sad, the sheep will fill my body. I'ma be here. Bring it back more than a memory. Oh, chariot, your golden wings are walking. Tak for det. Tilbage lige om lidt. Det var Tieras Big Band med Philip. Med publikum for første gang. Tusind tak til Philip. Fedt. Et fedt nummer, det vi lige spillede, synes jeg. Chariot. Et nummer, vi elsker at spille. Det gør vi også med det næste. Tusind tak skal I have. Det næste nummer hedder Chuck E's In Love. Og det er Dorte Reinhold, der kommer og synger det. Don't have to meet her no more.
Er det varmt? Ja, det har vi også. De andre sidder i sort tøj. Jeg fik ikke lige dresscoden at vide. Sådan helt. Så jeg står i shorts og hvide skjort. Jeg er også kun 18, så det må jeg godt. Jamen, vi vil gerne spille en sang, der oprindeligt er lavet af et af mine yndlingsbands, der hedder The Eagles. Vi skal så spille en lidt mere big band venlig version af Michael Bublé. Her kommer Heartache Tonight. Somebody's gonna hurt someone before the night is through. Somebody's gonna come undone. There's nothing we can do. Everybody wants to touch somebody if it takes all night. Everybody wants to take a chance and make it come out right. There's gonna be a heartache tonight, a heartache tonight, I know. It's gonna be a heartache tonight, a heartache tonight, I know. Some people like to say I'm late, now some folks just can't hold that load. But nobody's gonna go home now,
There's so much going on. But this night is gonna last forever. It starts so long. But we can't be caught the sun goes up. The radio is gonna play that song. It's gonna be a heartache tonight. A heartache tonight, I know. It's gonna be a heartache tonight. A heartache tonight, I know. It's gonna be a heartache tonight. The moon shining bright. So turn out the light and get it right. It'll be a heartache. Tonight I know somebody's gonna hurt someone before the night is through. Somebody's gonna come under. There's nothing we can do. Everybody wants to touch somebody. If it takes all night. Everybody wants to take a chance and make it come out right. Oh, it's gonna be a heartache tonight. A heartache tonight. It's gonna be a heartache tonight. A heartache tonight, oh. It's gonna be a heartache tonight. The sun is shining bright. We'll stay up all night and feel like a heartache. A heartache tonight. Damer og herrer, Billy Møller, det er jeres big band.